En mand ligger i sin seng. En mand ligger i sin seng. Han hedder Kurt. Han hedder Kurt. Klokken er 9. Klokken er 9. Han har sovet over sig. Han har sovet over sig. Men det ved han ikke. Men det ved han ikke. Nu vågner han endelig. Nu vågner han endelig. Kurt tænker, åh nej. Kurt tænker, åh nej. Jeg kommer for sent på arbejde. Jeg kommer for sent på arbejde. Kurt spiser noget morgenmad. Kurt spiser noget morgenmad. Havregryn med mælk. Havregryn med mælk. Men uden sukker. Men uden sukker. For Kurt vil ikke have, at hans morgenmad smager godt. For Kurt vil ikke have, at hans morgenmad smager godt. Nu tager han tøj på. Nu tager han tøj på. En sort jakke. En sort jakke. Nogle brune støvler. Nogle brune støvler. Og en mørkegrøn hue. Og en mørkegrøn hue. Nu går han ud af døren. Nu går han ud af døren. Ned ad trapperne. Ned ad trapperne. Nu kan han se sin bil. Nu kan han se sin bil. Den er grim. Den er grim. Men Kurt elsker den. Men Kurt elsker den. Han starter bilen og tænder for radioen. Han starter bilen og tænder for radioen. Han lytter til rockmusik, mens han kører. Han lytter til rockmusik, mens han kører. Det gør ham glad. Det gør ham glad. Nu kører han hurtigere. Nu kører han hurtigere. Politiet ser ham. Politiet ser ham.
ikke så godt for Kurt. Ikke så godt for Kurt. De giver ham en bøde på 800 kroner. De giver ham en bøde på 800 kroner. Kurt nægter at betale bøden. Kurt nægter at betale bøden. Han prøver at bestikke politiet. Han prøver at bestikke politiet. Men det virker ikke. Men det virker ikke. Han kører videre. Han kører videre. Klokken er 9:30. Klokken er 9:30. Han er allerede sent på den. Han er allerede sent på den. Hans chef ser, at Kurt parkerer sin bil. Hans chef ser, at Kurt parkerer sin bil. Kurt forlader parkeringspladsen. Kurt forlader parkeringspladsen. Nu går han ind på chefens kontor. Nu går han ind på chefens kontor. Kurt er lidt nervøs. Kurt er lidt nervøs. Han siger, undskyld, jeg sov over mig. Han siger, undskyld, jeg sov over mig. Chefen siger så, det er okay. Chefen siger så, det er okay. Du kørte for stærkt. Den slags har jeg stor respekt for. Du kørte for stærkt. Den slags har jeg stor respekt for. Kurt smiler, og de drikker en kop kaffe sammen. Kurt smiler, og de drikker en kop kaffe sammen. Nogle folk siger, at jeg spiser for meget. Nogle folk siger, at jeg spiser for meget. Men det passer jo ikke. Men det passer jo ikke. Se, jeg er i god form. Se, jeg er i god form. Alle damerne vil have mig. Alle damerne vil have mig. De andre fyre er lidt misundelige. De andre fyre er lidt misundelige. Og jeg spiser
ikke for meget. Og jeg spiser ikke for meget. Men det er sandt, at jeg elsker mad. Men det er sandt, at jeg elsker mad. Min livret er honning. Det er også min fætters livret. Min livret er honning. Det er også min fætters livret. Ja, min gule fætter. I kender ham nok godt. Ja, min gule fætter. I kender ham nok godt. Han bor inde i en skov, og nogle gange besøger jeg ham. Han bor inde i en skov, og nogle gange besøger jeg ham. Det var ham, som viste mig, hvor godt honning er. Det var ham, som viste mig, hvor godt honning er. Jeg spiser honning hver dag, og er vel nok en smule afhængig. Jeg spiser honning hver dag, og er vel nok en smule afhængig. Men jeg dyrker også meget motion. Men jeg dyrker også meget motion. Jeg hopper mindst 30 minutter om dagen. Jeg hopper mindst 30 minutter om dagen. Nogle gange slås jeg også med honningbier. Nogle gange slås jeg også med honningbier. Ved ikke, hvad deres problem med mig er, men i hvert fald giver det mig en masse motion. Ved ikke, hvad deres problem med mig er, men i hvert fald giver det mig en masse motion. Ja, kom ikke her og sig, at jeg ikke får rørt mig nok. Ja, kom ikke her og sig, at jeg ikke får rørt mig nok. Jeg er i topform. Jeg er i topform. Her den anden dag løb jeg et maraton. Her den anden dag løb jeg et maraton. Og jeg vandt. Og jeg vandt. De andre deltagere var godt nok skildpadder, men alligevel. De andre deltagere var godt nok skildpadder, men alligevel. Hvis jeg ikke var i god form, og hvis jeg nu var en tyk bjørn, ville jeg så se godt ud med de her solbriller. Hvis jeg ikke var i god form, og hvis jeg nu var en tyk bjørn, ville jeg så se godt ud med de her solbriller. Ja, kig på dem. De klæder mig, og det ved du godt. Ja, kig på dem. De klæder mig, og det ved du godt. Men hov, jeg har næsten ikke noget honning tilbage.
Men hov, jeg har næsten ikke noget honning tilbage. Det er jo en katastrofe. Det er jo en katastrofe. Hvis man ikke har noget honning, hvad har man så? Hvis man ikke har noget honning, hvad har man så? Jeg bliver nødt til at købe noget nyt. Jeg bliver nødt til at købe noget nyt. Men ikke i dag. Det kan sagtens vente til i morgen. Men ikke i dag. Det kan sagtens vente til i morgen. Jeg hjælper min ven. Jeg hjælper min ven. Det gør jeg, fordi han har et problem. Det gør jeg, fordi han har et problem. Han vil ikke indrømme, at han har et. Han vil ikke indrømme, at han har et. Men det har han. Men det har han. Det er tydeligt at se. Det er tydeligt at se. Her på det seneste har han virket meget stresset. Her på det seneste har han virket meget stresset. Ja, det virker som om han ikke rigtigt kan slappe af. Ja, det virker som om han ikke rigtigt kan slappe af. Jeg er ikke helt sikker på, hvad hans problem er. Jeg er ikke helt sikker på, hvad hans problem er. Men jeg ved, at han har brug for hjælp. Men jeg ved, at han har brug for hjælp. Han er for stolt til at indrømme, at han har et problem. Han er for stolt til at indrømme, at han har et problem. Han vil helst ikke bede om hjælp. Han vil helst ikke bede om hjælp. Det er typisk ham. Det er typisk ham. Det er lige meget. Det er lige meget. Jeg hjælper ham, og sammen skal vi nok få løst hans problem. Jeg hjælper ham, og sammen skal vi nok få løst hans problem. Han er min bedste ven, og han vil gøre det samme for mig. Han er min bedste ven, og han vil gøre det samme for mig. Ja, det er jeg sikker på. Ja, det er jeg sikker på. Hvis det var mig, som havde det svært, ville han også hjælpe mig. Hvis det var mig, som havde det svært, ville han også hjælpe mig.
Vi hjælper hinanden, fordi vi er gode venner. Vi hjælper hinanden, fordi vi er gode venner. Hey, jeg har tabt min pung. Hey, jeg har tabt min pung. Det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Nej, det er forfærdeligt. Har du set en sort pung her i nærheden? Nej, det er forfærdeligt. Har du set en sort pung her i nærheden? Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Okay, hvorhenne? Okay, hvorhenne? I min lomme. I min lomme. Hvad siger du? Hvad siger du? Ja, jeg har stjålet din pung. Ja, jeg har stjålet din pung. Vil du være sød at aflevere den tilbage? Vil du være sød at aflevere den tilbage? Ah, det ved jeg ikke helt. Lad mig tænke lidt over det. Ah, det ved jeg ikke helt. Lad mig tænke lidt over det. Kom nu, det er min pung. Kom nu, det er min pung. Det var din pung. Nu er det min. Det var din pung. Nu er det min. Okay, du kan beholde pengene, men giv mig i det mindste mine kort. Okay, du kan beholde pengene, men giv mig i det mindste mine kort. Værsgo. Værsgo. Tak. Så hvad er dit arbejde? Er du bare kriminel? Tak. Så hvad er dit arbejde? Er du bare kriminel? Ja, det er jeg sgu. Ja, det er jeg sgu. Nå, altså sådan på fuldtid? Nå, altså sådan på fuldtid? Ja, jeg er ret aktiv. Ja, jeg er ret aktiv. Cool. Jeg arbejder for politiet. Cool. Jeg arbejder for politiet. Okay. Ved du hvad? Jeg skal faktisk besøge min syge mormor. Så værsgo. Her har du din pung. Farvel. Okay, ved du hvad, jeg skal faktisk besøge min syge mormor, så værsgo, her har du din pung. Farvel. Hvor er du høflig? Få så god dag. Hvor er du høflig? Fortsat god dag. Har du nogensinde? Har du nogensinde? Nej,
Det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Vent, jeg har ikke stillet spørgsmålet endnu. Vent, jeg har ikke stillet spørgsmålet endnu. Okay. Okay. Har du nogensinde spist rå fisk? Har du nogensinde spist rå fisk? Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Og det var virkelig lækkert. Og det var virkelig lækkert. Enig. Okay, har du nogensinde været til rockkoncert? Enig. Okay, har du nogensinde været til rockkoncert? Nej, men det har altid været min store drøm. Nej, men det har altid været min store drøm. Apropos drøm, har du nogensinde drømt, at du var millionær? Apropos drøm, har du nogensinde drømt, at du var millionær? Det skal jeg lige tænke over. Det skal jeg lige tænke over. Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Havde faktisk sådan en drøm i sidste uge. Havde faktisk sådan en drøm i sidste uge. Herligt. Herligt. Og nu til det allersidste spørgsmål. Har du nogensinde løbet et maraton? Og nu til det allersidste spørgsmål. Har du nogensinde løbet et maraton? Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Jeg er alt for doven, men der var en gang, hvor jeg... Jeg er alt for doven, men der var en gang, hvor jeg... Det var det sidste spørgsmål. Jeg har ikke flere til dig. Det var det sidste spørgsmål. Jeg har ikke flere til dig. Jeg skal gå nu. Ha' en god dag. Jeg skal gå nu. Ha' en god dag. Tak i lige måde. Tak i lige måde. Min hund har spist mine lektier. Min hund har spist mine lektier. Jeg lyver ikke. Jeg lyver ikke. Det er sandt. Det er sandt. Hvad fik ham til at gøre det? Hvad fik ham til at gøre det? Godt spørgsmål. Godt spørgsmål. Måske er han bare mærkelig. Måske er han bare mærkelig. Nogle gange siger jeg dumme hund til ham. Nogle gange siger jeg dumme hund til ham.
men det rører ham ikke. Men det rører ham ikke. Han griner bare. Han griner bare. Det minder ham om en tegnefilm fra 90'erne. Det minder ham om en tegnefilm fra 90'erne. Jeg går i skole. Jeg går i skole. Jeg laver altid mine lektier. Jeg laver altid mine lektier. Derfor er det så ærgerligt, når min hund spiser dem. Derfor er det så ærgerligt, når min hund spiser dem. Måske skulle jeg få en kat i stedet. Måske skulle jeg få en kat i stedet. Katte er mere renlige. Katte er mere renlige. Det siger min bedste ven i hvert fald. Det siger min bedste ven i hvert fald. Han hedder Benny. Han hedder Benny. Men Benny er mærkelig. Men Benny er mærkelig. Han siger, at han har kysset med sin kat. Han siger, at han har kysset med sin kat. Det er ikke normalt. Det er ikke normalt. Nå, men jeg har en hund. Nå, men jeg har en hund. Og den er 3 år gammel. Og den er 3 år gammel. Den elsker at spise småkager. Den elsker at spise småkager. Og mine lektier. Og mine lektier. Hvad spiser jeg? Hvad spiser jeg? Havregryn. Havregryn. Fordi jeg er en god dreng. Fordi jeg er en god dreng. Tømmermand. Tømmermand. I dag har jeg tømmermand. I dag har jeg tømmermand. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Men jeg ved godt, hvorfor jeg har dem. Men jeg ved godt, hvorfor jeg har dem. Jeg drak alt for meget i går. Jeg drak alt for meget i går. Det var en fed fest. Det var en fed fest. En legendarisk fest. En legendarisk fest. Vi havde det så sjovt. Vi havde det så sjovt. Vi drak og dansede. Vi drak og dansede.
Spillede poker. Spillede poker. Gjorde en masse vilde ting. Gjorde en masse vilde ting. Og jeg drak omkring 9 genstande. Og jeg drak omkring 9 genstande. Det er svært at huske det hele. Det er svært at huske det hele. Jeg startede med 3 øl. Jeg startede med 3 øl. Da jeg var færdig med dem, var jeg lidt småfuld. Da jeg var færdig med dem, var jeg lidt småfuld. Men ikke så meget. Men ikke så meget. Jeg kunne stadig gå lige. Jeg kunne stadig gå lige. Så tog jeg 2 shots. Så tog jeg 2 shots. De smagte forfærdeligt. De smagte forfærdeligt. Men jeg kunne ikke lade være. Men jeg kunne ikke lade være. Mine venner drak også en masse. Mine venner drak også en masse. Så drak vi noget champagne. Så drak vi noget champagne. Det var en rigtig god champagne. Det var en rigtig god champagne. Dyr selvfølgelig. Dyr selvfølgelig. Og så kan jeg ikke huske mere. Og så kan jeg ikke huske mere. Så blev jeg rigtig fuld. Så blev jeg rigtig fuld. Jeg red på en hest. Jeg red på en hest. Dansede med en gammel dame. Dansede med en gammel dame. Mediterede på en motorcykel. Mediterede på en motorcykel. Det var en meget mærkelig aften. Det var en meget mærkelig aften. Og nu har jeg tømmermænd. Og nu har jeg tømmermænd. Jeg er træt. Jeg er træt. Jeg har ikke så meget energi. Jeg har ikke så meget energi. Måske skulle jeg spise en chokoladebar. Måske skulle jeg spise en chokoladebar. Eller tage nogle piller. Eller tage nogle piller. Jeg håber snart, jeg får det bedre. Jeg håber snart, jeg får det bedre. Tømmermænd er ikke det fedeste at have.
tømmermænd er ikke det fedeste at have. Jeg har fået nye sko. Jeg har fået nye sko. Jeg har selv købt dem. Jeg har selv købt dem. De var dyre. De var dyre. Men jeg kunne ikke lade være. Men jeg kunne ikke lade være. Jeg var nødt til at eje dem. Jeg var nødt til at eje dem. Og det gør jeg nu. Og det gør jeg nu. Skoene er mine. Skoene er mine. Jeg er den lykkeligste kvinde i verden. Jeg er den lykkeligste kvinde i verden. Godt nok har jeg allerede 30 par sko derhjemme. Godt nok har jeg allerede 30 par sko derhjemme. Men man kan aldrig have for mange sko. Men man kan aldrig have for mange sko. Det ved alle. Det ved alle. Jeg går i mine nye sko lige nu. Jeg går i mine nye sko lige nu. De passer perfekt. De passer perfekt. Mine fødder elsker dem. Mine fødder elsker dem. Jeg elsker dem. Jeg elsker dem. Jeg bruger størrelse 36. Jeg bruger størrelse 36. Jeg har ikke så store fødder. Jeg har ikke så store fødder. Og jeg går kun i sko af den højeste kvalitet. Og jeg går kun i sko af den højeste kvalitet. Der skal ikke spares. Der skal ikke spares. Så vil jeg hellere sulte. Så vil jeg hellere sulte. Sko er vigtige. Sko er vigtige. De skal sidde godt. De skal sidde godt. Og de skal være smukke.
og de skal være smukke. Det er meget vigtigt. Det er meget vigtigt. Hey, hvad laver du? Hey, hvad laver du? Ikke så meget, mand. Ikke så meget, mand. Du er altid så doven, Benny. Du er altid så doven, Benny. Det ved alle. Det ved alle. Jeg har en god nyhed. Jeg har en god nyhed. Okay, fortæl. Okay, fortæl. Min bror kommer på besøg i næste uge. Min bror kommer på besøg i næste uge. Okay, det lyder hyggeligt. Okay, det lyder hyggeligt. Ja, og vi skal i Tivoli. Ja, og vi skal i Tivoli. I Tivoli? Der har jeg ikke været i mange år. I Tivoli? Der har jeg ikke været i mange år. Samme her, så jeg glæder mig. Samme her, så jeg glæder mig. Ved du, hvad jeg skal i næste uge? Ved du, hvad jeg skal i næste uge? Næ, men jeg ved, at du vil fortælle mig det. Næ, men jeg ved, at du vil fortælle mig det. Jeg skal til fodboldkamp. Jeg skal til fodboldkamp. Nå, jeg vidste ikke, du var god til fodbold. Nå, jeg vidste ikke, du var god til fodbold. Nej, jeg skal ikke spille. Jeg skal se en fodboldkamp. Nej, jeg skal ikke spille. Jeg skal se en fodboldkamp. Fedt. Jeg er lidt misundelig. Fedt. Jeg er lidt misundelig. Selvfølgelig er du det. Selvfølgelig er du det. Tror du, dit hold vinder? Tror du, dit hold vinder? Måske. De har ikke tabt så mange kampe i år. Måske. De har ikke tabt så mange kampe i år. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Hans, jeg bliver nødt til at gå. Hans, jeg bliver nødt til at gå. Nå, hvorfor? Nå, hvorfor? Fordi mit køkken brænder. Vi ses.
fordi mit køkken brænder. Vi ses. Nå, det lyder ikke så godt. Vi ses, mand. Nå, det lyder ikke så godt. Vi ses, mand. Jeg er helt op at køre. Jeg er helt oppe at køre. Og nu vil jeg fortælle dig, hvorfor. Og nu vil jeg fortælle dig, hvorfor. I aften skal jeg til koncert. I aften skal jeg til koncert. Og det er ikke hvilken som helst koncert. Og det er ikke hvilken som helst koncert. Men en med mit yndlingsband. Men en med mit yndlingsband. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg glæder mig helt vildt. Billetterne blev udsolgt på en time. Billetterne blev udsolgt på en time. Men det var jeg forberedt på. Men det var jeg forberedt på. Så jeg nåede at købe en. Så jeg nåede at købe en. Den var dyr. Den var dyr. Men også alle pengene værd. Men også alle pengene værd. Det er første gang bandet kommer til Danmark. Det er første gang bandet kommer til Danmark. Jeg har ventet længe. Jeg har ventet længe. Og nu har min tålmodighed endelig båret frugt. Og nu har min tålmodighed endelig båret frugt. Det bliver en stor koncert. Det bliver en stor koncert. Tror der kommer til at være omkring 30.000 mennesker. Tror der kommer til at være omkring 30.000 mennesker. Og alle glæder sig lige så meget som jeg gør. Og alle glæder sig lige så meget, som jeg gør. Eller måske ikke. Eller måske ikke. Jeg er muligvis bandets største fan. Jeg er muligvis bandets største fan. Jeg har alle deres plader. Jeg har alle deres plader. Og alle deres sange kan jeg udenad. Og alle deres sange
kan jeg uden ad. Jeg forstår budskaberne i deres tekster. Jeg forstår budskaberne i deres tekster. Føler jeg en lille smule eufori? Føler jeg en lille smule eufori? Det kan du tro, jeg gør. Det kan du tro, jeg gør. Jeg gør mig klar til i aften. Jeg gør mig klar til i aften. Det bliver fantastisk. Det bliver fantastisk. En mand er lige vågnet. En mand er lige vågnet. Han kan ikke sove. Han kan ikke sove. Klokken er 6 om morgenen. Klokken er 6 om morgenen. Det er for tidligt at stå op. Det er for tidligt at stå op. Men han kan ikke falde i søvn igen. Men han kan ikke falde i søvn igen. Så derfor står han op. Så derfor står han op. Nu spiser han morgenmad. Nu spiser han morgenmad. Bacon med æg. Bacon med æg. Det spiser han tit. Det spiser han tit. Men nogle gange spiser han også havregryn. Men nogle gange spiser han også havregryn. Hans morgenmad er kedelig. Hans morgenmad er kedelig. Hans lejlighed er ikke interessant. Hans lejlighed er ikke interessant. Men hans job er interessant. Men hans job er interessant. Han er nemlig hemmelig agent. Han er nemlig hemmelig agent. Han arbejder for staten. Han arbejder for staten. Og kun meget få ved, hvad han laver. Og kun
meget få ved, hvad han laver. Han holder det hemmeligt for de fleste. Han holder det hemmeligt for de fleste. Han går tit med solbriller. Han går tit med solbriller. De får ham til at se sej ud. De får ham til at se sej ud. Men han er allerede sej. Men han er allerede sej. Manden er hemmelig agent. Manden er hemmelig agent. Han er god til sit job. Han er god til sit job. Og god til at holde på hemmeligheder. Og god til at holde på hemmeligheder. Nu er han færdig med at spise. Nu er han færdig med at spise. Han kører på arbejde. Han kører på arbejde. I sin usynlige bil. I sin usynlige bil. Denne mand er sejere end de fleste. Denne mand er sejere end de fleste. Du ligger på en strand. Du ligger på en strand. Det er selvfølgelig en tropisk strand. Det er selvfølgelig en tropisk strand. Den er dejlig. Den er dejlig. Temperaturen ligger omkring de 28 grader. Temperaturen ligger omkring de 28 grader. Solen skinner på en skyfri himmel. Solen skinner på en skyfri himmel. Du har solcreme på. Du har solcreme på. Og du nyder varmen. Og du nyder varmen.
Måske er du på ferie, eller måske bor du her. Måske er du på ferie, eller måske bor du her. Stranden er et sted, hvor man kan slappe af. Stranden er et sted, hvor man kan slappe af. Der er palmetræer. Der er palmetræer. Kokosnødder. Kokosnødder. Der er også bananer. Der er også bananer. Masser af frisk frugt. Masser af frisk frugt. Du drikker mango juice. Du drikker mango juice. Nu smiler du, mens du kigger på bølgerne. Nu smiler du, mens du kigger på bølgerne. De er flotte. De er flotte. Det er varmt, men du mærker en let brise. Det er varmt, men du mærker en let brise. Så det er ikke for varmt. Så det er ikke for varmt. Vejret er helt perfekt. Vejret er helt perfekt. Dette er godt for sjælen. Dette er godt for sjælen. Og godt for dit humør. Og godt for dit humør. Hvem drømmer ikke om at ligge på en strand? Hvem drømmer ikke om at ligge på en strand?